Hey YouTube. Lige nu, der sidder vi og prøver på at få ham her, jeg sidder først. Og ham her, den anden, til at sige, at de hacker. Skrådstræk TPA. Vi skal bare lige få det ud af dem. Hvad laver du? Jeg er lige ved siden af dig. Jeg vil op. Nå. Skrådstræk. Hvis ikke det. Her Chris. Her har jeg været, vi går den forkerte vej. Stop det. Vi skal ikke gå Du den vej. fylder mit åsyn for en gris. Eller vi skal gå den her vej. Men så er vi jo på vej hen mod der. Kom så, vi skal sejle. Skal vi sejle? Ja, hvis vi skal over vandet. Jeg har 4 både. Jeg har 3. For helvede lort det for mig. Eller hvor? Nej! Ødelagde den også din båd? Ja. Hvorfor blev det irriterende? Var det ikke forret, der gjorde det? Jo! Nej, nu var det en blæksprut arm for helvede. Kan blæksprut ødelægge det? Ja. Det vidste jeg ikke. Okay, her skal vi nok til at gøre det lidt stille. Der er kiste hernede. Skal jeg tage en... Jeg tager sådan en fucking røvbil. Så er vi inde på... Det var det første produkt. Hey. Hey. Vil du med i PvP? Altså sammen lige om lidt? Hvorfor da? Kan du ikke igen? Hvad? Kan du ikke igen? Jo, jeg har fået en ny bror, jeg hedder Tobias Iron nu. Hvorfor det?
mig. Mm. Vil du med ud på P? Jamen, jeg har bare nej, jeg har bare ikke noget gear. Du kan bare komme i netter. Nej, det andet. Hvad skal jeg skrive? Bare tilbage til mig. Hvad? Er tilbage. Jeg har ikke tilladelse til den command. Jeg er lige på at spawn nu. Nej. Jeg er på spawn. Se her, ja. Ja, hej. Kom. Og vil du være med til bare PvP med hånden? Det er ikke sjovt. Men vil du? Nej, men der kan man ikke klare nogen. Jamen bare os to mod hinanden. Så bare prøv med at PvP med hånden. Det er godt. Skal det så være med hack eller uden hack? Jeg bruger det ikke. Ej, skal vi ikke sige det med hack? Jo. Slår du så også hack på? Mm. Hvor er du? Og hvem er du dårlig med? Uden hack. Nej, med hack. Så er det. Bare kom ned. Hold da op, det er lort til det her. Hvor var du? Hvad for en vej var den på to? Hvad? Hvad for en vej? Helt ud der? Spiller du med hack? Ikke lige nu. Jo, du gør. Nu gør du. Gør du? Nej. Fuck, hvad den her Enderman. Nakket Endermanen der. Ja, to. Jeg gør nok med dig. Kom. Kommer du herned igen? Nej. Spiser lige ud af det derfor. Fuck det, Jonas. For helvede, mand.